Jeg har lavet et forsøg om fældningsreaktioner og vil i det her PowerPoint se nærmere på nogle af de reaktioner, der skete, og gennemgå ionreaktionsskemaer og stofreaktionsskemaer for reaktionerne. Og jeg vil starte med at se nærmere på reaktionen mellem sølvnitrat og natriumfosfat. Og først så sker der en krydsreaktion, hvor en kation finder sammen med en anden ion, og i det her tilfælde der finder så sølvionen sammen med fosfationen og natriumionen sammen med nitrationen, så vi får sølvfosfat og natriumnitrat. Og så finder jeg ud af, om molekylerne er tungt opløselige eller let opløselige. Og her der har vi så sølvfosfat, som er tungt opløseligt, og altså danner et bundfald, hvor imod at natriumnitrat er let opløseligt, og derfor så bare opløses i blandingen. Når jeg så ved, at sølvfosfat er tungt opløseligt, så kan jeg så se nærmere på reaktionsskemaet, eller reaktionen af sølvfosfat. Så først så kigger jeg på et ionreaktionsskema, hvor jeg har sat sølv op med fosfat, og der har man så sølv som en monovalent ion og fosfat som en trivalent ion. Og for at afstemme det her ionreaktionsskema, så skal jeg så have 3 sølvioner, for at mit molekyle kan blive afstemt og altså neutralt. Så jeg skal have lige mange positive og negative ladede ioner. Så når jeg har 3 sølvioner og 3 fosfationer, så er det neutralt. Og det vil altså sige, at mit molekyle vil hedde Ag3PO4. Hvis man så kigger på stofreaktionsskemaet, så har jeg så hele reaktionen, hvor vi har, at sølvnitrat reagerer med natriumfosfat. Og det skal så igen afstemmes i forhold til ladninger, så det bliver neutralt. Altså molekylerne, der bliver dannet, bliver neutrale. Så vi har igen, at sølvfosfat fra før, det skal være neutralt ved, at vi skal have 3 sølvioner, så det går op med, at fosfat er trivalent ladet, og altså har 3 negative ladninger. Og derfor så har jeg sat et tretal foran sølvnitrat på venstre side, så jeg har 3 sølvioner. Og derefter så har jeg så sat et tretal foran natriumnitrat på højre side, sådan så at jeg kan få de 3 nitrationer igen, og så får jeg også de 3 natriumioner, som jeg også har på venstre side. Så hvis man tæller nu, så går det op med, at der er 3 sølvioner på begge sider, 3 nitrationer, 3 natriumioner og 1 fosfat. Og det går så, og det bliver så neutralt. Og i det her tilfælde, så er det så sølvfosfat, som er det tungt opløselige, og altså saltet, og natriumnitrat, der er tilskuerionerne. Og hvis jeg går videre til mit andet eksempel, hvor jeg har reaktionen mellem kobbersulfat og natriumfosfat, så har vi igen en krydsreaktion, der sker, hvor at kobber finder sammen med fosfat, og natrium finder sammen med sulfat. Og så tjekker jeg igen, om det er tungt opløselige eller let opløselige stoffer, hvor jeg så finder ud af, at kobberfosfat er tungt opløseligt, og der altså er bundfald og et salt her, hvorimod at natriumsulfat er let opløseligt. Så ser jeg nærmere på min ionreaktion mellem kobber og fosfat, og der har vi så, at kobber er en divalent
ladet ion, og at fosfat er trivalent. Og der skal vi så have 3 kobberioner og 2 fosfationer, for at det tilsammen bliver neutralt, og at begge giver 6 i ladning, sådan så det bliver neutralt. Og der får vi jo så, at den kommer til at hedde kobber 3, og så fosfat 2. Og hvis man så kigger videre på stofreaktionsskemaet, som så er over det hele, der har vi så, at vi har kobbersulfat, der reagerer med natriumfosfat, og der får vi så igen, at det skal stemme overens med ladningerne. Så vi har kobberfosfat fra før, der ender ud med at hedde CO3, PO4, fordi vi skal have 3 kobberioner sammen med 2 fosfationer, så det kommer til at give 6 i alt. Og ved natriumsulfat, der har vi, at sulfat er divalent, og natrium er monovalent, så derfor skal vi have 3 natrium, så derfor så har jeg så sagt, at vi skal have 6 natrium sammen med 12 sulfat, sådan så at der stadig er forholdet 1-2 mellem stofferne. Ja.